og vi skal snakke familietræ. Det er altid spændende, det her med familietræ. Jeg har været inde og undersøge mit familietræ for at finde ud af mine rødder, ikke? Og planter har også familietræ. Og man kan gå tilbage og se, hvor planten egentlig startede. Tomatplanten. Den er jo i familie med... Den sætter selv samme vildskud. Men man beskærer ikke æbletræer. Det er den største fejl i... I gartnerbøgerne. Man former æbletræer.